Alle sammen og velkommen til den her video, som i dag bliver min septemberfavoritter 2015 selvfølgelig. Ja, vi hopper bare direkte ind til det, synes jeg. Og jeg starter som altid med mine beautyfavoritter. Så den første beautyfavorit, det har været denne her leave-in treatment hårkur fra Paul Mitchell. Det er ja, en hårkur fra Paul Mitchell, og den er bare virkelig, virkelig god. Egentlig så er det, fordi jeg var til frisør og på farve med udgående, jeg har for 3 uger siden, at det var. Og så spurgte jeg hende, hvad det var, hun havde sprøjt ind i mit hår, fordi at efter sidste gang, der var mit hår bare virkelig, virkelig blødt og sådan noget. Og det viser sig ved den her, og den hedder Super Strong Liquid Treatment. Ja, det er når jeg hører det bedre. Så inden jeg rærer mit hår, så sprøjter jeg den her i, og så rærer mit hår, så det ligesom produktet kommer ud i hele håret. Og den virker bare så godt, mit hår bliver så blødt, og jeg føler virkelig, at det, altså, det virker virkelig, virkelig godt det her. Samtidig med at jeg også bruger mit hårkur i badet, jeg ved ikke, om jeg viser den før, ellers viser jeg den på et tidspunkt. Bumme. Yes. Jeg tror, Bumme vil sige hej. Sige hej, Bumme. Men i hvert fald så er jeg bare rigtig, rigtig glad for den her. Jeg ved ikke. Jeg tror, I kan i hvert fald finde på nettet, tror jeg. Ellers så kan man købe den ved frisør. Jeg har i hvert fald købt den ved min frisør, og den kostede 160 eller sådan 180. Jeg er ikke helt sikker. Noget der omkring. Min mor gav faktisk. Så det var mega lækkert. Så har jeg faktisk 3 make-up-børste med i den her måned. Og jeg tager dem lige en af gangen. Og den første, det er denne her Fornilen Shore, jeg faktisk har taget fra min søster, fordi jeg har manglet sådan den her store kabuki-børste, som der sådan, har sådan en lang, skarpt hedder det, håndtag, jeg ved ikke hvad det hedder, fordi jeg synes bare, det virker bare på en helt anden måde. Jeg synes, det er meget, meget bedre med sådan her lang, for jeg har jo min Fornilen Shore kabuki-børste med sådan en kort skarpt, men jeg synes bare, ja, jeg ved ikke, den har meget lettere sådan at køre sådan, hvad hedder det? Det er bare Fornilen Shore Black, altså børste fra Black Diamond-serien, og det er deres 108. Så det er puder. Jeg har brugt den til at blende min bronzer ud, og så har jeg også brugt den til puder, fordi jeg synes bare, at den er sindssygt god. Det er sådan en, det er meget sådan en all-around børste, kan man sige det? En til hele ansigtet, man kan bare bruge den til alt. Rigtig, rigtig god børste. Den næste er en foundation børste, jeg havde den faktisk med i min, den der haul, jeg næsten lige har lavet. Og det er den her, det jeg er en ensomme mærke, det er fra den hjemmeside, der hedder Dresslink, hvor jeg fik sådan 5 ansigtsbørste med, og den her, det er sådan en runde-agtig, den har jeg brugt. Lige siden jeg fik den, det er en foundation børste, eller jeg bruger den i hvert fald til foundation, jeg kan ikke lige se, hvem ellers skulle bruge den til. Og den virker bare sindssygt godt til, den blander ens foundation rigtig, rigtig godt ind. Mega bløde hår og sådan noget, hvis I kan høre noget, så er det bare bumme, der lige går rundt i min ting. Rigtig, rigtig bløde hår, men ikke sådan for bløde, så bare perfekt til sådan foundation, jeg ved ikke, kan I finde, om den nok er sådan her, det ved jeg ikke helt. Og den sidste børste, jeg har med, det er denne her fra NARS, tænker man, men nej, nej, det er en snyder, den er fra eBay. Og jeg er ret sikker på, at den ikke giver ægte velfærd, jeg har 20 kroner for den ind på eBay. Men jeg købte den egentlig, fordi jeg gerne ville have sådan en her, hvor det er sådan tynd her, til ligesom at konturere og sådan noget. Og så fandt jeg den på eBay til 20 kroner, mener jeg det var, i stedet for de ægte fra NARS, der koster kassen. Så tænkte jeg at købe den her i stedet for, fordi at, forskellen er vel ikke mega stor. Hånden de er sådan meget, meget, altså ikke meget blød, de er sådan lidt blød, de er blødere end jeg troede, de ville være, ikke? Men ellers så synes jeg bare, at den fungerer mere, mere godt, ellers sådan det gør den med i min favoritter, vel? Til ligesom at konturere, og den er også rigtig god til ligesom heroppe og sådan noget. Jeg synes bare, sindssygt god konstrueringsbørste i hvert fald, og rigtig, rigtig god alternativ, hvis man ikke kan bruge så mange penge på den ægte fra NARS. Jeg skal nok linke den nede i beskrivelsesboksen, hvis jeg lige kan finde den. Den næste favorit er faktisk min favorit, der var min favorit i rigtig, rigtig lang tid, men så har jeg holdt pause og nu går tilbage. Og det er min Rimmel London Lash Accelerator Endless Mascara. Den her gang er den lige gul. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der er forskellen på den gule og den sort, eller om de bare har ændret designen. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, hvis jeg har fulgt med på kanalen rigtig lang tid efterhånden, så har det her været min yndlings mascara i, jeg ved ikke hvor lang tid, 2 år snart eller sådan noget. Det var virkelig, virkelig en sindssygt god mascara. Altså jeg har fundet nogle til efterhånden, som jeg synes lidt bedre om, men den her, det, altså den bliver bare ved med at være en af mine favoritter. Også hvis man skal købe en billig en, hvis man ikke vil gå ud og bruge så mange penge på en mascara, så den her sindssygt god, godt valg, vil jeg sige det. Den har tynd plastikbørste, som er det, som jeg bedst kan lide. Jeg er ikke så vild med sådan nogle kunsthår og sådan nogle tykke børster, det er ikke lige mig. Det har i hvert fald ikke været særlig mange gange, at det bliver ved mig. Men sindssygt glad for den mascara, som jeg har været i så lang tid. Den sidste beautyfavorit, det er denne her nagellak fra Essie, og det er i farven Chinchilla. Jeg tror, jeg har vist jer den før, men jeg synes bare, den er rigtig, rigtig flot her til efteråret, fordi den er sådan meget neutral og brun, grå. I det, jeg har den faktisk på lige nu, jeg tyndte på i går. Ja, jeg synes bare, den er sindssygt flot, og så, jeg ved ikke, om der er så meget andet at sige. Den sidste favorit er en meget random favorit, tror jeg. Det er et par briller, fordi altså, som jeg fortalte i min Gør klar med mig, så skulle jeg begynde at bruge briller. Jeg bruger kontaktlinser hver dag i min weekend, når jeg er træt og sådan noget, der skal bruge briller.
Det vil jeg i hvert fald helst, fordi når man sådan er træt, så kan sådan kontaktlinsen så godt tage ens øjne rigtig meget ud. Og de briller, jeg så fandt, det er et par fra Bruns Bazar. Det er et par mærkebriller. Jeg havde egentlig ikke regnet med, at skulle have et par mærkebriller, fordi jeg ikke sådan skulle bruge dem så meget. Og mærkebriller, det er selvfølgelig lidt dyrere. Men jeg er bare sindssygt glad for de her briller. Jeg havde rigtig svært at finde frem, men de her bare, jeg er så glad for dem. De ser sådan her ud. Jeg reflekterer måske ret meget her. De er sådan ombre-agtige, sådan mørkebrun heroppe, jeg synes er rigtig flot, fordi de passer sådan som øjenbryn, og så går de ned og bliver lyse, så det passer bedre som hud. Jeg ved ikke, hvor godt det ser ud sådan lige nu. Jeg kan prøve at tage dem på. Oh my god. Ja, det her er mig med briller. Jeg ved ikke lige, hvordan det ser ud, når jeg har det her på. Jeg kan bedre lide, når jeg sådan hænger hår. Men jeg er bare sindssygt glad for dem, og jeg kan lade, altså det er sådan sindssygt, alt det bliver bare skarpt. Det ligner alt her Instagram-filter på, fordi når jeg redigerer mine billeder, så gør jeg det altid sådan mega skarpt. Men det var jeg i hvert fald bare sindssygt glad for. Det var egentlig alt for min september-fridag, så håber jeg rigtig meget, at I ville lide en video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!